Vi lever i en verden af geometriske figurer. Geometri er en sammensat ord, der stammer fra latin. Geo betyder land. Metri er at måle. I gamle dage brugte man geometri for at måle land, sådan simpelt set, og markerne kunne deles i nogle firkanter. Men de kan også være forskellige. Her er 3 firkanter, men hver eneste firkant har sin egen kendetegn. Den første er et rektangel. Det er en firkant, hvor de modstående sider er lige lange, og alle vinkler er 90 grader. Næste firkant er en kvadrat. Den ligner en rektangel, bortset fra, at alle siderne er lige store. Så har vi en firkant til. Den ligner en papkasse uden bund, der er blevet skubbet til side. Det er et parallelogram. Modstående sider er parallelle, og modstående vinkler er ens.